mere skal hun ikke. Så skifter du bare volden et par gange, og så skal hun bare lave et pænt overgang skridt, så hun er færdig. Og de er så også lidt nemmere, hvis du laver dem opad, som jeg ikke må sige. Men Hans, han kan vel ikke fange mig. Stræk armene lidt og følg lidt med. Og lad hende gå lidt ud med næsen. Der. Og så se om du kan få hende til at komme ned og lave det der, hvor hun jævner ridebanen. Ikke for meget tempo så. Så skal du have hende til at slappe så meget af, hun sænker hals. Det gør det bare ved at snakke med hende og følge lidt med derude i æbletøjen. Træk armene. Se hvor meget. Hvis du snipper tøjen, hvad sker der så? Hov, Susan. Hvad skete der? Og bare lad hende gå ned i skridt. Jeg tror, jeg skal have en horse. Har du slukket? Ja. Men det var lige det der, du gerne vil have, den gjorde jo ikke? Jo. Og det gør den kun, hvis du slapper af.